værktøj i dag. Hvad siger I? Hvem siger 3, 2, 1? Er det det, man skal sige? Okay. Klar ved sværene. Klar ved sværene. Må du godt tage det i hånden? Klar, tager det i hånden. Okay. Er I klar ved sværene? Yes. 1, 2, 3. Sæt i gang. Kom så, er vi klar. Du er med nu, du er med nu, du er med nu. Nej. Er der færdig? Sådan. Og vinderen var? Den der, den tæller ikke. Den er ikke helt ren, den der. Sagde jeg noget med at smadre flasker? Sagde jeg det? Ja, så og flaskerne, de ligger derude, så de sagtens drikke dem. Bare roligt. Hvorfor er det, at du er uvenner med hele bestyrelsen her? Jeg kan se, der er